Hej Nicoline og Josefine. Mamma og Amalie, godt få vores gaver nu. Vi vil gerne lege sammen. Ja, må vi ikke få vores gaver nu? Ej, det overgår jeg altså ikke lige nu. Jeg er ikke godt klar over, hvor meget det koster. Og mig skal jeg slet ikke se på. Jeg synes slet ikke, I skal have nogen overhovedet. Ej, kom nu. Vi skal nok love at være rigtig søde. Okay, men så skal I altså også love det. Selvfølgelig. Det er mig og Amalie altid. Ikke også, Amalie? Jo, rigtig god til det. Altså, hallo. Skal jeg ikke også have mine gaver op, var? Ej, du er så gammel nok til at vente. Ikke også, Nicoline? Ej, nu gider jeg altså ikke det mere. Du skal vente til det bliver aften, Nicoline. Det er du gammel nok til. Du er så dum, mand. Det er helt vildt. Haha, vi fik bare vores gaver. Det gjorde du bare ikke. Ja, og ved du hvad, Amalie? Vil du ikke godt synge den der gode julesang, du kan? For du synger rigtig godt. Ej, ikke lige nu. Ej, kom nu. Bare en lille smule. Ej, Amalie. Det lover jeg dig for, at du ikke gør. Ikke her til jul. Okay, prøv at høre her. Kan du holde på en hemmelighed? Noget du ikke ved. Noget der sker i december. Det har noget med jul at gøre. Måske har jeg sagt det før. Tænk over det, mens I venter. Elsker du også bare julen, Nicoline?